Godt så. Vi har Epoch 5 styks. Den har jeg snakket om lige før. Vi har størrelserne. Der var det så, at jeg registrerede en standard størrelse på 512 x 512. Det skal jeg også have herind. Sådan der. Og så kommer vi til, at det herinde, det skal man lige ind og tjekke ind i Windows, om man kan sætte punktum med et punktum eller et komma. Fordi det er et stort problem. Der skal man lege lidt med score threshold og IOU threshold, hvor at den kan se efter, hvor meget den overlapper i boksene, og den her op, hvor sikker den skal være, for at når den detekter. Gemmer den, og start 3. Så er træningen færdig. Så kan vi evaluere den. Browse an image. Skal lige ind og finde et billede. Vi kan tage et billede, som jeg selv har taget til at evaluere. Så kigger den igennem. Og så skulle den gerne sådan der. 0,99, det betyder, at den er stort set 100% sikker på, at det jeg har som hånd, det er en saks. Consume. Her kommer vi ind til, at nu opretter den de filer, der skal bruges, og MLNet-filen, som skal bruges i WPF'en. Godt, så er der styr på det. De 3 filer her, de skal over til WPF-programmet. Den har vi der. Så bliver de kopieret herover i, lige under main. Sådan her. Og så er det, at vi skal have lavet vores main menu, eller main window i WPF'en. I det her tilfælde, der har jeg fået chatten til at arbejde lidt på den. Og når alle knapper og det hele virker, så kan jeg vælge billedet. Nu tager vi en sten her. Confidence slider. Og predict. Sådan er. Den er meget sikker på, at jeg har en sten som hånd. Hvis jeg nu vælger et billede uden noget, så dukker der ikke noget op. Der er simpelthen ikke noget som helst, den kan sætte boks omkring, der er en sten, saks eller papir. Ja, tak for det. Vi ses senere.